Det vi skal lave i den tredje video nu her, det er, at vi skal gå fra øvelse 1 hen til fase 2, altså ikke øvelse 2, men fase 2, hvor det er, at hunden egentlig bare scanner, ser verden, der kommer stimuli på, og stimuli har jeg taget de her fire ting med. En frisbee, en bold, en dummy og en kong. Den der bold der, den kan jo også sige lyde. Det jeg ønsker i det her, at man går hen, det her det er jo fase 1, at hun egentlig bare sidder ved siden af os, kigger op på os og får en godbid. Men det skal jo ikke ende med, at det er vores hund evig og altid kigger op på os og får nakkeskader. Det er jo ikke sådan en træningshund, vi vil have. Vi vil egentlig have en, hvor det er, at hun også kigger væk og får en godbid. Altså, men hun bliver siddende. Altså hun kigger væk som der, så tager jeg hånden ned under hagen, og så giver jeg hende den her godbid. Det er at gå fra fase 1, som er indlæringen, til fase 2, som er, nu skal du gøre det, du har lært i indlæringen, men du behøver ikke nødvendigvis at sidde og kigge på mig. Du må gerne se, hvad der foregår ude i verden. Men til gengæld skal du gøre det samme, som hun gør der. Hun kigger væk. Det er fint. Lad være at se det som en fejl. Se det som træning. Det er rigtig godt, at hun kigger væk. Jeg ønsker ikke, at hun skal sidde og gøre det, hun gør nu. Det er jo det, hun har lært nu her i de to første videoer, som vi har gået og trænet de sidste 8 dage. Men hun gør det der, kigger ud på verden, scanner, så får hun en godbid. Fordi jeg vil jo gerne kunne bruge det i verden, at min hund kigger på omgivelserne. Der sker jo ikke en skid. Jeg ved ikke, om kameraet kan lige vende rundt og se. Vi står inde i sådan en lade, ikke? Hvor er der egentlig bare en port åben, og så er det uden til en mark, og der sker ikke en brudfis derude. Men hun gør altså det samme. Hun sidder ved siden af mig, fordi at kameramanden begyndte at larme lidt med fødderne, så kigger hun. Og der kunne jeg også godt have givet hende en godbid. Men nu der, når hun kigger væk fra mig, det er det, jeg ønsker. Jeg ønsker rent faktisk, at hun kigger væk fra mig. Det er det, jeg kalder scanningen. Så begynder vi at putte stimuli på. Stimuli er, når ting bevæger sig, der kommer lyd på, så skal hun kunne det samme. Det bliver jo straks værre, end at hun bare kigger. Altså, det er en svær øvelse. Men, og I kan se, jeg står og belønner hende for, at hun egentlig bare bliver siddende her. Det jeg gør, det er, at nu tager jeg eksempelvis, og der holder jeg hende stadigvæk her, for jeg har ikke lært hende blive en. Vi er ikke henne i øvelse 6 endnu. Det er stadigvæk øvelse 1, 2, 3, 4, at jeg har arbejdet med. Og øvelse 1 er, at hun skal blive der. Så hvis jeg går derhen, så går hun med, fordi hun har lært øvelse 4 at gå med. Så det er jo ikke en fejl. For at undgå det, har jeg lagt det 1 meter foran mig. Det her giver jeg lige en godbid, bare for hun er der. Det gør ikke noget, hun også får den for at kigge. Det må hun også gerne, men I har fokus på, at det er, at hun får den, når hun ikke kigger. Så det, jeg gør nu her, det er, at jeg lader mit venstre ben, altså det, der er henne ved hunden, blive der. Jeg flytter det andet ben herhen. Kan I se, der var hun lige ved at rejse sig. Jeg lader hende lige få en godbid, sådan der. Så kan jeg tage den ting, jeg gerne vil arbejde med, for eksempel den her, og gå tilbage igen. Jeg tager den op, så er hun jo nysgerrig på den. Hvad er munden det? Okay, fair nok, så kigger hun over på den anden. Det, jeg gør, det er, hun skal ikke have den i munden og bruge den som en dummy. Det er ikke det, jeg vil. Jeg vil kun bruge den som en stimuli. Altså, den er i bevægelse. Du skal gøre det samme, som du plejer, skat. Men inden, så gør lige noget. Gør jeg simpelthen en tjeneste. Lad hende snuse til det. Lad hende lige undersøge, hvad er det. Tager hun den i munden for at bide i den, så tager den væk, ikke? Den lugter af alle mulige andre hunde. Og hvad er det? Og lad hende bare lugte det, så længe hun har lyst. Det er det, der er vigtigt. Hun skal jo blive færdig. Der. Kan I se? Så er det hende selv, der er blevet færdig. Jeg tager den lige op under armen, giver hende en godbid for det, hun har gjort. Altså bare få lov at snuse til den. Nu ved hun godt, hvad det er. Det vil sige, at jeg har taget det værste ud af hende, forstået på den måde, at hun er godt klar over, hvad det er, når hun så ser den i bevægelse. Men når den så kommer i bevægelse, undskyld, så vil hun jo så måske lave en fejl. Så jeg gør det. Nu smider jeg snoren, træder hende kort, fuldstændig som om, at jeg holder hende i snoren. Fordi jeg skal bruge 2 hænder nu. Jeg skal bruge den her. Den sætter jeg lige herud. Og kan I huske øvelse 3? Det her er stadigvæk kun øvelse 1. Men kan I huske øvelse 3, at de kigger over på et eller andet og kigger tilbage til os? Det bruger vi i første omgang. Nu kommer der en bil derude. Og det er helt okay. Vi tager det med i træningen, for det sker der jo også for jer. Hun kigger, så er det, kommer tilbage og sætter sig.
og får en godbid. Så nu bruger jeg bare bilen som en stimuli, der er derude. Så nu venter jeg bare lige, indtil den er færdig med at køre. Men jeg træder hende kort her, og lader hende ikke andet end bare blive hos mig. Jeg træder hende ikke kort, sådan, så hun ikke... Hun skal være løs, ikke? Men stadig kort. Så hvis jeg holder hende her op, hende hun af, så meget slik. Det har hun også nu. Så hun ikke kan gå frem til de her ting, ikke? Jeg venter, til hun er klar. Der er hun klar. Hun kigger op. Hun kigger ud. Jeg giver hende for at scanne. Det er fint. Hun kan ikke høre bilen lige så meget mere. Jeg tror, han er parkeret derhenne nu, ikke? Hun sætter sig ned og siger, så er vi klar. Prøv at høre her. Du kommer ingen vejen, hvis du skal kæmpe dig igennem det hele. Vent nu. I er to om det her. Det er en tovejs. Det er jo ikke kun dig, der skal træne hunden, eller hunden, der skal træne dig. Det her, det handler om at få det fede samvær, ikke? Og derfor kræver det tid og tålmodighed. Jeg ved godt, at det ikke er det, vi besidder allermest, men det er en vigtig ting. Jeg prøver lige forfra igen, inden bilen kom. Ud med den her, lige stå med den, bevæg den en lille smule. Så husk, det der er fokus på, nu er der blade, der bevæger sig også, ikke? Det der er fokus på, det er, at hun bliver siddende. Det er jo det, det handler om. Det handler om øvelse 1, at komme hen i fase 2. Altså stimuli, masser af stimuli, blade, der bevæger sig. Det er ikke, vi skal kun tage én ting ad gangen, ikke? Nu er vi bare gået herind, fordi det blæser en pelikaner og begyndt at regne en lille smule, ikke? Så det er kun derfor, jeg står herinde. Hun gør det samme. Så laver jeg lige den her, og jeg smider den så langt væk, at hun ikke kan træde hen til den. Skal I bare se. Hun kigger på den, kigger op på mig, får en godbid. Nå, hun kunne ikke gå derhen, fandt hun ud af, fordi jeg havde hende jo i snoren. Så får hun den der. Sådan der. Ergo, det har ikke noget med dig at gøre, skat, at jeg kaster den derhen. Det her, det er at gå fra fase 1, som er indlæringen, hen til fase 2, scanning og stimuli. Det er med til, at det er, at din hund kan opleve verden, men stadigvæk forholde sig i den øvelse, som vi træner. Altså, det vil de også tage med sig ud bagefter i virkeligheden. Og så kan man sige, det her er jo kun øvelse 1, hvor de står stille. Øvelse 4 er jo anderledes, for der skal hunden følge efter dig. Men det er altså øvelse 1, fase 2, vi har vanvittig action på nu her. Ikke? Jeg kan gøre lidt det samme med den her. Igen. Jeg venter. Hun sætter sig ned. Lige snuser. Der har, det er en konge, ikke? Der har jo været mad i og godbid og alt muligt andet. Sådan der. Hun skubbede på den, kiggede til mig. Og det er lidt det samme. Jeg venter til, hun kigger op på mig, inden jeg smider den. Den røg langt væk, men det er også lige med, den røg næsten udenfor. Men hun går ikke efter den, og det er det, der er det væsentlige. Og jeg har jo ikke sagt bliv til hende, fordi vi har ikke trænet øvelse 6 endnu. Men du kan godt se, når vi kommer derhen, så bliver det nemmere. Så er vi i gang med at lave det her. Lige så stille og roligt. Kigger på mig, får en godbid. Og jeg sagde jo før, at jeg gerne vil have, at hun scanner. Men I kan give for, at hun kigger. I kan give for, at de scanner. Og I kan give for, at når der kommer stimuli på, altså noget, der bevæger sig. Men hun trækker jo selvfølgelig den der op af hatten allermest. Den der med egentlig bare sidde og kigge, siger, jamen jeg skal jo bare kigge dig i øjnene, så er det, jeg får. Fordi det er jo, det, det er jo indlæringen. Hun er jo ved at lære, at du behøver altså ikke at kigge på mig i hver altid, skat. Du må også godt bare se på, hvad der er, der foregår ude i verden. Og det den her måde, det skal I også træne. 3-4 dage intensivt. Husk at træne de andre ting også. Husk at træne øvelse 1, 2, 3 og 4 i indlæringen, som vi har gjort også. Men der, hvor vi skal hen i fase 2, hvor hun egentlig bare kigger. Jeg tager en bold. I bemærker, at jeg tog benet frem for at hente bolden og tilbage igen. Og nogle gange, så kan hunden godt, hvis den lige rejser sig og sætter sig igen, så kan den godt sidde tryg, så flytter lige foden, sådan så vi er sikre på, at hunden ikke sidder tryg. Same procedure, ikke, som de to andre. Det er en boldskat. Hun skal være færdig med at dufte til den. Hun må ikke tage den i munden og bide i den. Så tager vi den væk, hvis det sker. Ikke? Der flytter hun selv hovedet fra den og siger, nå okay, det er det. Yes. Nu gør jeg noget andet. Nu ved jeg, at den her den kan hoppe op i min hånd. Så jeg tager en godbid her og er klar til at give hende. Men nu tager jeg godbiden og slår den ned i jorden, så den leger lige med den. Hun kigger på bolden, og jeg gør det her. Jeg venter, indtil hun kigger tilbage til mig og får en godbid for det. Hun kigger igen. Hun kigger væk. Får det her. Det er jo rigtigt, det hun gør. Altså, hun skal, det, hun,
Det eneste, hun ikke skal kigge på i hele verden, er inde med ikke at kigge på, det er den her bold. Nu gør jeg sådan her, så kig på, hvad hun gør. Der. God stimuli. Hun kigger på den. Nå, hvad var nu det? Jeg venter igen. Det der, det er en lille fejl, men det går ikke noget på. Det er fejl, hun lærer af. Jeg siger, at det kunne ikke betale sig. Det kunne bedre betale sig at sætte sig tilbage. Det er rigtigt. Nu laver jeg lige den. Jeg kan gøre det samme med en frisbee, så det behøver jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg kan med hende, men det kan jeg jo. Hvis jeg kan med de andre ting, så kan jeg også med det her. Det jeg gør nu, det er, at nu tager jeg den her bold. Lad hende lige snuse til den igen. Nå, den har ingen værdi. Nej, så har bold pludselig ikke nogen værdi. Der er lyd i. Så nu gør jeg det, at jeg tager den herud. Kigger hun lige tilbage til mig. Det er fint, skal jeg stå der, ikke? Verdens sikreste sted for hende i hele verden, det er at sidde imellem mine ben nede foran. Så den trækker hun lige op af hatten. Fair nok, det kan jeg godt leve med. Jeg gør bare lige det, at jeg stiller mig herhen igen. Sådan. Så laver jeg lyd igen. Sådan der. Kigger på mig, prikker mig på benet. Vil hen og dufte til den der. Kommer tilbage og sidder ned. Og prøv at høre her. Om hun sidder ved siden af mig, sidder foran mig, eller sætter rumpetten ind hos mig, er jo fuldstændig ligegyldigt. Det er en familiehund. Så der, hvor hunden har det fedt, så træn det. Ligesom, åh, det er godt. Der har hun det godt. Og godbid. Sådan der. Det kan jeg se. Det gør jeg bare lige. Sådan der. Hun kigger på den. Hun går ikke efter den. Hun får sådan der. Hun kan godt både få for at kigge op på mig, men jeg kunne også godt have valgt at give hende den i det, jeg kastede, og hun bare kiggede, og så give hende under, altså som der. Så når hun bare kigger i retningen. Fordi hele øvelsen går ud på en eneste ting i hele verden. Er du sød at kunne den, øvelse 1, med nogenlunde ro på, fordi det er det, vi er i gang med, og så slap af i det. Der sker ikke noget, skat. Du skal ikke forholde dig til de ting. Altså, du skal ikke agere på dem. Den måde, du skal forholde dig på, det er bare at blive hos mig. Så har vi det cool, ikke? Det er den måde, at vi får en rolig hund på. Så det er... Godt skat, sådan det her. Så det er at komme fra fase 1, indlæringen, over i fase 2. Og det er ikke selvbetjening hernede, skat. Til fase 2, hvor de lærer scanningen og begynder at putte stimuli på. Og I kan selv bestemme, hvad I vil gøre stimuli. Husk bare, I er langsomt travlt. Så gør det nu, stille og roligt. Og lad nu hunden snuse til det stykke værktøj, som du bruger. Om det er frisbee, bold, dummy eller stykke træ. Det er ligegyldigt. Det er sådan, man gør det. Fordi så har du taget det værste af... Åh, hvad er det? Altså, nå, så har de snuse til det, ikke? Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Det er noget af det, jeg vil træne videre på. Det vil jeg bruge 2, 3, 4 dage på. Og så vil jeg gå videre med øvelse 2, hvor vi gør det. Hvor vi holder det, altså øvelse 2, fase 2, hvor vi kommer derhen. Ikke? Og det vil jeg så også gøre med 3'eren og 4'eren. Så vi har øvelse 1, 2, 3 og 4. Og det er det, vi holder fokus på de næste meget træning. Så hvis der er skat. Sådan. Så det er det, jeg holder fokus på. Og hvis I gør det samme, så kan I også få en lille Wendy. Så, eller en lille Vilma, undskyld. Ja, det er ikke sådan, at man har så mange hunde. Så god træning til jer derude.